så scoring. Chicharito, ikke offside eller noget som helst. Han kiggede lige op en gang. Han bringer altså her United på 3-1. Der har været for et par uforløste forsøg på tværbold ind mod mexikaneren, men han har været farlig lige siden han kom på banen stort set. Og den her gang, der lykkedes det altså Kagawa, ikke overraskende manden, med indlægget, og det er perfekt. Kaster sig ind i den, Chicharito. 3-1 til Manchester United, og dermed så tror jeg godt, at vi kan regne med, at de har booket en billet til finalen. Og selvfølgelig stor jubel i United-lejrene i hvert fald. I The Big House Michigan Stadium.